Hej, velkommen til Walking Wilder. Jeg er Bak. Det her er en læsning om ugen, der kommer. Lad os se, hvad Spirit har at sige. Velkommen ind, hvis du er ny. Velkommen tilbage, hvis du har været her før. Og i slutningen af læsningen, så trækker jeg fra den her skål, hvor der er navne, altså fornavne, og hvor der er stjernetegn, symboler og forskellige ting. Nogle af jer har bedt om at få nogle specifikke ting heri. Jeg putter kun fornavn i, men hvis du abonnerer på kanalen, så kan du skrive en kommentar, hvis du gerne vil have dit fornavn i. Det er ikke alle læsninger, jeg trækker dem i, men en god del af dem gør jeg som sådan en ekstra, en ekstra lille bekræftelse på, at det var din besked. Alright. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Okay. Let's see. Tænker vi tager nogle af dem her også. Jeg håber, I alle sammen har det godt. Og som altid, så sætter jeg stor pris på, hvis I resonerer med den, hvis I giver den en thumbs up. Abonner på kanalen. Skriv en kommentar. Hvis du har lyst, så er du velkommen til at hoppe ind i min Facebook-gruppe. Der er link i kommentarfeltet dernede. Og der finder du forskellige ting, som har med skyggearbejde at gøre. Og nogle gange laver jeg lives om, I don't know, tidligere liv, Akasha-arkivet, skyggearbejde, indre barn, healing. Alle mulige forskellige ting, som ligesom sådan er på den her spirituelle rejse. Så kom og vær med, hvis du har lyst til det. Det koster ikke noget. Det er ganske gratis. Så. Alright. Let's see, hvad vi har. Jeg tror, vi tager dem her. Mandag. Jeg lægger lige dem her op her, så vi sådan kan tage det en der gangen. Forgiveness. Waterproof. Okay. Der kan være noget med, at du har et skænderi i en relation, eller et eller andet, hvor du ligesom tænker, her er lige brug for, at vi tager et skridt tilbage, og ser på hinanden med lidt mildere øjne. Der kan godt være den her sådan fornemmelse af, at den anden person, eller dig måske, det kommer lidt an på, er sådan lidt afvisende over for det, altså lidt som om, at enhver form for, kommunikation, du kommer med, sådan praller lidt af, eller det kan også være dig, hvis det er en anden, der måske skylder dig en undskyldning eller noget, og du synes, at det de kommer med, det er simpelthen ikke, det er bare ikke godt nok, eller hvad det nu kan være, ikke også? Der kan være et eller andet her med at være lidt i en energi af, ja, det kan godt være, at det smarteste ville være, at nogen tager undskyld, hvad enten det er dig eller en anden, ikke? Men det er lidt den her energi af, at det måske praller lidt af. Det kan også være din undskyldning, der praller lidt af på den anden, og de bare sådan lidt ejderskære. Men lad os se, hvad det her det er. Fortæl mig lidt om udfordringerne om mandagen her for dem, der ser den her læsning, Spirit. Ja, Five of Swords på bunden her, ikke? Så der kan godt være noget med det her med at, være i en energi af diskussioner, måske ikke decideret skænderier, vel, men det er konflikter af en eller anden slags, som ligesom sådan er, tonen kan være lidt hård, tonen kan være lidt sådan unforgiving, ikke? Sådan lidt, at det er, at der lidt sådan er brug for at, ja, her er Nine of Swords, som handler om det her med at være i sit hoved, ikke? Altså det kan også være noget, der fylder, måske du har sagt noget, eller en anden har sagt noget, ikke? Som fylder rigtig meget for dig, eller fylder rigtig meget for den anden person, og det er ligesom om, du ved, jeg får lidt den her fornemmelse af, at hvis man sådan har haft et kæmpe skænderi, ikke? Og alle parter havde nær sagt, går lidt rundt, og du ved, du bare mærker i hele huset, at stemningen, den er bare ikke god. Og der er lidt den her fornemmelse af, at det er svært at finde balancen igen, ikke? Måske du gerne vil skabe noget samarbejde med de her Three of Pentacles her,
Men det er lidt sådan, som om det er lidt hårdt at komme videre fra, hvad den er med Chariot her, ikke? Så der er den her underliggende fornemmelse af, at mandag er måske ikke jordens heldigste dag. Det kan være en, relation, du har. Det kan også være på arbejde, ikke? Her de her 3 Pentacles, som jo handler om at skype noget sammen, ikke? Så det kan også være en kollega, du er kommet op og toppes med, eller sådan føler, eller din chef, der måske har haft en dårlig dag, eller et eller andet, hvor at du sådan føler, at du er blevet trådt over tæerne, eller du har trådt en anden over tæerne, alt efter hvordan det er, ikke? Og den her fornemmelse af, at ting sådan praller lidt af. Det kan også være samtaler, man ligesom har om det, måske sådan lidt sådan, det er som om, at hvis vi skal prøve at løse det her, og ligesom have noget kommunikation omkring det, så praller det lidt af. Det får ikke sådan rigtig, det bider ikke rigtig, kan man sige. Altså på sådan en ordentlig måde, ikke? Altså det er ikke, du kommer ikke ind til sagens kerne, hvis man kan sige det sådan. Alright, Spirit. Fortæl mig lidt om den støttende energi i det her. Four of Pentacles, Five of Wands. Ja, der er helt sikkert en energi her af. Four of Pentacles, det er det her med at beskytte sine ressourcer, med ligesom at sådan trække sig lidt ind i sig selv og passe lidt på det, man har. Og de her Five of Wands, jamen, det er også diskussioner, det er også den her sådan lidt energi af, at det er lidt udfordrende. Det er lidt udfordrende på kommunikationen, det er lidt udfordrende på samarbejdet, hvad enten det er derhjemme i en relation med en anden, eller det er ude i arbejdslivet. Så mandagen, den bringer nogle udfordringer med kommunikation for de fleste af jer. Advice her, Two of Wands. Ja, altså, det er det her med at ligesom se fremad, ikke? Planlægge fremad og se, lad os se om hvad energien den siger her om tirsdagen, ikke om der kommer noget. Min fornemmelse med det er, at du kommer ikke voldsomt videre om mandagen. Det føles ret stok, det her, ret sådan som om, jamen, vi er ligesom der, observation, ikke? Den her med at observere lidt og afvente og se, hvad er det, der ligesom sker her. Tirsdag, insight, ikke? Så om tirsdagen, der er det sådan lidt som om, der kommer du længere i dybden, der kan du bedre finde ud af, jamen, hvad er det egentlig, det her, det handler om, ikke? Altså, jeg tror faktisk for mange af jer, der er det her arbejdsrelateret, og det betyder ikke nødvendigvis, at det sådan er arbejde, hvor I tjener penge, ikke? Det kan også være noget frivilligt arbejde, du laver, eller noget, organisationsarbejde, ja, det er vel også frivilligt, men det er mere det her med, at det er noget, vi samarbejder omkring, whatever det er, ikke? For den sags skyld kan det også være i en relation, hvis du er, deleforældre med en eller anden, ikke? At der måske er nogle konflikter der, ikke? Et eller andet med det her med at samarbejde om ting. Der er lidt den her energi af shapeshifting, ikke? Altså, om det er dig, eller det er den anden, der sådan lidt, pas på, det ikke er dig, der ligesom, bare går med på galejen, og ligesom siger, nå ja, skidt pyt, og så videre. Det mærker jeg egentlig ikke er det bedste at gøre i den her situation. Men lad os lige se, hvad de andre kort de siger, ikke? Men der er den her energi af, sådan du skal nok komme længere til bunds i det her. Hvad er udfordringen om tirsdagen? Spil. King of Swords. Kan jeg få et par stykker mere? Seven of Swords her på bunden, som er et kort, der sådan handler om ting, der ikke er helt sådan færdige. Måske nogen sådan ligesom prøver at fortælle dig noget. King of Swords, han kan godt være sådan meget kølig, meget sådan direkte, meget, det er sådan her, det er my way or the highway. Det kunne godt være en boss-energi, det her med sådan ligesom at sige, jamen det er sådan, vi gør det her, I don't give a shit, havde jeg sagt. Det havde jeg ikke nær sagt, det sagde jeg. Der kan godt være sådan en stædighed, en vis portion, værende sådan lidt kold og kølig i den måde, der bliver kommunikeret på her, ikke også? Altså, det kan også være, det er den energi, hvor hvad det end er, du sådan ligesom har sagt herover, kan vi ikke prøve på en anden måde, bla bla bla. Jamen, det praller bare fuldstændig af på den her King of Swords. Det kan også være, det er dig, der er King of Swords. Nine of Wands, som det er lidt en byrde, det her. Altså, det er noget, der fylder i den her relation, i situationen, hvad enten den er arbejdsmæssig, eller hvad den er. Fordi her er et of Swords, ikke, som handler om at være i sit hoved, og den her lidt føle, at man er stok, man kan ikke rigtig komme videre med det.
Så det her mandagsenergi, den fortsætter ind i tirsdagens energi her. Vær opmærksom på, om du er helt ærlig over for dig selv, eller om andre er ærlige over for dig med den her Seven of Swords, der ligger her på bunden. Alright. Lidt støttende energi her, Spirit. Det tror jeg godt, vi kunne have brug for. The Moon. Wheel of Fortune. The Sun. Death card. Okay. Det er lidt... jeg får lidt den energi med det her, at det er... Altså, der er noget, der har brug for at forandres med det her transformation kort. Det ligger helt fast, ikke? For ligesom at komme tilbage til happy times, ikke? til bedre tider. Og det behøves ikke, altså, det er ikke sådan, at det nødvendigvis behøver at være en kæmpe konflikt, det her, men det er en konflikt, der fylder. Det betyder ikke, at den er uløselig. Det betyder bare, at mens det står på, der synes du, det er træls energi at være i. Altså, der er det er ikke bare sådan noget, man lige sådan, ikke også, og så videre. Det fylder faktisk for dig. Men der er ligesom lys her, ikke? Og Wheel of Fortune, så noget skal nok flytte sig. Med det her moonkort, ikke? Altså brug din intuition. Mærk ind i, hvor er jeg lige henne i det her. For nogle af jer, der måske brug for bare lige at afvente det lidt. Ikke? Det her med månen, det kan også godt være lidt det her, man ikke ser, så måske der er noget, du ikke har set i den her situation. Det kan være, hvis den anden står i et eller andet derhjemme, eller et eller andet sted. Ikke? Altså, at der foregår noget, som du ikke helt har set. Og det er måske det, du sådan ligesom prøver at kigge efter. Hvis ikke det viser sig sådan i, hvad skal man sige, i 3D-verdenen lige foran dig vel, så prøv at intuitivt mærke ind i, er der noget her, jeg overser? Er der noget, der ikke rigtig spiller i den her relation? Alright, advice om tirsdagen. Det kan jeg ikke huske. Tog vi et advice på mandag? I don't know. Nu tager vi det tirsdag. Fordi den der mandagsenergi, den spiller i hvert fald over i tirsdag. Hvad er det for en, der vil vende den her? Queen of Swords. Ja, se ting for det, de er. Der er brug for måske at kigge lidt dybere, end du lige havde tænkt først, ikke også? Det der med insight, hvis ikke det kommer til dig, så prøv at være lidt sådan intuitiv i det, ikke også? Og finde ud af, hvad handler det her om? Måske du skal spørge direkte, ikke også? Altså Queen of Swords, hun er meget direkte, hun er ikke sådan, det er bare sådan, hey, listen, det her, det fungerer ikke lige, hvad sker der lige for det? Agtigt. Det kan godt være, men det kan også med den der måneenergi, ikke? At nogle af jer er bedre tjent med og intuitivt prøve at finde ud af, hvad er det, der sker. Det kan også være en kombination af to, det her med at opveje det svar, jeg får, er det også det, jeg mærker, der er det rigtige svar. Der kan være nogle ting der, ikke? Så også fordi det der Seven of Swords kort, det lå der før. Det er en energi, der flytter sig. I kan godt høre, at jeg taler hurtigt. Og det gør jeg ofte, når energien den føles hurtigt. Som om bum, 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 ikke? Her sker bare noget. Andre gange, så er det sådan en helt anden energi, der er i sådan nogle læsninger. Så det er sådan lidt onsdag, magic, og det her med self-interest. Altså, der kan være noget med, at nogen, nogen er lidt selvoptaget i den her situation, og egentlig ikke er så interesseret i at løse den her konflikt, i hvert fald ikke lige nu og her. Igen, det mærkes ikke som om, at det er noget sådan end-all ting, som kommer til at lægge en relation ned af en eller anden slags, eller skabe kæmpe kaos eller noget. Det mærkes meget lokalt, meget som om, jamen det er noget, vi står i lige nu og her. Det skal nok løsne sig. Og måske i virkeligheden, magien den ligger i, at du vender din interesse lidt ind mod dig selv, og kigger på, hvad har du gang i, og lad det her være lidt. Lad os se, hvad kort der kommer af udfordringer her om onsdagen. Ten of Wands. Ja, det er de her med byrderne, ikke også? Altså den her ræveenergi er også, altså ræven, som kan rejse mellem verdener, kan man sige, ikke? Også meget intuitiv også. Og det er jo sjovt, for der var det shapeshifter-kort også. Der er noget med her, og ligesom go with the flow, og se, hvor den lander henne. Jeg tror ikke, du umiddelbart kan kontrollere hurtigheden af det her. Men, og det kan godt være virkelig provokerende et eller andet sted, fordi det mærkes som om, at hvis det er dig, der ligesom har den energi i hvert fald, at du virkelig føler, at den her konflikt, den skal løsnes, og det skal den helst nu. Men så nemt tror jeg bare ikke, det går.
Judgment. Nej, der er nogen, der holder lidt en grudge her, altså er sådan lidt sådan, whatever det var, det ved jeg nu snart ikke, vel, den der tilgivelse, den lader lidt vente på sig. Der kan være noget med, at en ting er sket flere gange før, eller noget, men der er også et lag her af, at nogen ikke helt ser hele sandheden, og ligesom dømmer ud fra en halv vandrehistorie. I don't know what. Men der er lidt her med, at fortæl mig lige lidt mere om det spil. Knight of Wands her. Pas på med ikke at forhaste dig. Jeg vil sætte farten lidt ned her om onsdagen. Hvis ikke at den konflikt, den er ligesom sådan kommet til et fornuftigt leje, eller blevet løst, eller den her undskyldning, den er whatever det er, så vil jeg sætte farten lidt ned, vente lidt indad, fokusere lidt på noget andet. Det kan måske være svært, ikke også, fordi det sådan føles meget her spirit, hjælp mig lidt. Conspiring, ja, det kan føles lidt som om, der er nogen, der sådan har rottet sig lidt sammen her, eller altså, det kan skabe en fornemmelse af at være uden for noget. Brænd din vitalitet lidt. Hvad ellers, spirit? Denial. Ja, igen ikke, altså nogen ser ikke det hele her. Om det er dig, eller den anden energi, eller de andre energier. Det ved jeg ikke rigtigt. Offer coming in her. Det kan være, at du får et andet tilbud. Hvis det er jobrelateret, så kan det også være, at det her det handler om, at du har fået et andet tilbud, og din nuværende chef er bestemt ikke begejstret, eller et eller andet. Ikke? Altså, der er noget, der bare ikke er sådan lige at komme over her. Fortæl mig lige om det der offer spirit. Three of Wands. Ja, altså, at kigge mod fremtiden, ikke også? Knight of Cups, Nine of Pentacles. Nogle af jer, hvis det her det er arbejdsrelateret, måske også hvis det er noget andet, ikke? I overvejer seriøst at gå fra whatever det her det er. Og det kan være, at det er det, der ligesom er kommet lidt ud, og det vækker ikke just begejstring hos dine kollegaer, eller måske hos chefen, eller whatever det er. Men der er den her Nine of Pentacles, altså det her med at bygge din egen independence. Nogle af jer overvejer måske, jamen er det på tide, jeg begynder at arbejde for mig selv, fordi det her, det er, ja, Knight of Cups, se hvordan han sidder her og ligesom kommunikerer lidt med sin guides om, hvor skal jeg lige gå hen, hvad er det lige, jeg har gang i her. Men igen, jeg vil ikke sætte farten lidt ned. Eller jo, jeg vil sætte farten lidt ned. Det lyder lidt dumt, det der. Free, ikke? Ja. Med den her, ikke? Der kan godt være nogen af jer, der ligesom siger, jamen, jeg er nødt til at sætte mig selv fri for noget. Hvad enten det er arbejde, eller det er en anden relation, et venskab måske, som bare ikke fungerer længere, eller hvad det er. Den her med at kigge ind af dit eget sacred space, ikke? Der hvor du ligesom er, hvad skal man sige, opmærksom på dine egne følelser. Der kan også være noget med at kigge på dig selv og din egen opførsel i situationen, hører jeg. Det lyder sådan lidt sådan, som om, helt ærligt, kan du så opføre det ordentligt. Det er ikke rigtigt det, men det er, og så alligevel, I don't know, det er lidt en spøjs energi for den her næste uge. Og nogle af jer vil givetvis ikke relatere med det her, altså jeg tror ikke, det er ikke til så voldsomt mange, men der er mange forskellige måder, det kan udspille sig på, altså lige fra arbejde over venskab til familie til whatever det er, men en eller anden relation, som jo betyder noget for dig, som også har noget at gøre med din stabilitet. Det kan jo være sådan rent fysisk med med den måde, du forsørger dig selv på, men det kan også være den her følelse af, hvor er mit foundation, ikke også? Hvor er min stabilitet? Fortæl mig lidt om, hvad der udfordrer her, Spirit. Page of Pentacles. Ja, igen, altså der kan godt komme et tilbud om noget her. Ace of Cups. Måske et tilbud, som du føler er mere i alignment med den, du er i øjeblikket. Ikke? Der er meget intuition i det her, meget sådan selvomsorg og selvkærlighed. Den her begyndelse af, at det her, det giver mening. Ikke? Det her, det er for mig sådan lidt det tredje øje. Din intuitive forståelse af, at whatever det er, der kommer ind her, det giver mening.
Hvorfor er det en udfordrende energi, Spirit? Ten of Cups. King of Cups. Two of Swords. Okay. For nogle af jer, der er der noget, I har lyst til at vælge. Sikkert noget jobrelateret, eller et eller andet, I sådan foretager jer ude i verden, hvor jeres bedre halvdel ikke synes, det er den smarteste idé, fordi vi har det jo lige så godt her med den her Ten of Cups. Den måde, det kører på, det fungerer jo virkelig, virkelig godt, og hvad skal det nu til for, og bla bla bla. Der er et eller andet der. Fortæl mig lige lidt om den støttende energi her, Spirit. Five of Swords. Ja, der kan godt, altså de her konflikter, de fortsætter hen over ugen. Og jeg tror faktisk for en del af jer, der handler det om, at enten et meget nært familiemedlem, eller jeres bedre halvdel er ikke ser, altså I ser ikke eye to eye med et eller andet. Og det kan godt være, det er noget, der opstår i den, altså i sidste uge, ikke, som ikke, som nu sådan ligesom spiller ud. Kan vi få noget advice her på torsdags energien, Spirit? Ace of Pentacles. Ja. Rigtig mange af jer, I har tænkt jer at kaste jer ud i et nyt projekt, som ligesom skal være jeres fundament. Et nyt job, et nyt start noget selv, en eller anden form for nyt eventyr, som har kaldt på jer i et stykke tid, men som nogen omkring dig ikke sætter pris på. Og jeg tror lidt, den her undskyldning, den er sådan lidt opstået på grund af nogle diskussioner, der har været omkring det her, sikkert hen over weekenden inden. Teacher og distractions. Ja, der er noget med her at føle, at du skal lære noget, og det her, det distraherer lidt, det trækker lidt væk fra, hvad det end er, du gerne vil arbejde hen imod, ikke? Men det er også som om, prøv at se her, så er fuglen, og så er den her hund her, ikke? Altså noget passer ikke rigtig sammen. Og det er ikke fordi, jeg siger, at det er den her relation, du er i, der ikke rigtig passer sammen. Det kan det godt være for nogle af jer, den her med, at når vi er på en udviklingsrejse, ikke, så vokser vi fra hinanden. Og det er selvfølgelig en kliché, der vil noget, ikke? Men det kan det være for mange. For mange år siden, da jeg tog sådan en healeruddannelse, jeg tror vi var 12, og det ved jeg ikke, 9 af os, vi blev skilt eller gik fra vores partner i løbet af hele det der forløb. Det var ret vildt faktisk, ikke? Og det var ikke fordi, det var noget, vi lærte der, at det var bare fordi, det var tid. Ikke? Det var den her med, at vi har flyttet os så meget nu, at det bare ikke, det harmonerer bare ikke. Så fortæl mig lidt om den her distraction spirit. Hvad er det? Knight of Pentacles. Jeg får noget mere at vide her. Ten of Pentacles. Ja, det her, det handler om dit fundament. Altså, det handler om, hvordan du vil skabe dit fundament, hvordan du synes, dit indkomst, altså for rigtig mange af jer, der er det her arvsrelateret i et eller andet omfang. Men også altså det her med fremtidsplaner, fremtidsdrømme, ikke? Drømme for, hvordan skal mit liv se ud, hvordan er det ligesom, at det, at ting skal spille sammen. I don't know. Det kan være følelsesmæssigt, det her, ikke? Altså, at der er mange følelser på spil i det her. Det kan også have noget at gøre med, at nogen føler sig lidt, at fordi du er i gang med den her udvikling, og jeg tror, det er dig, ikke også? Altså, at der er nogle andre, der føler sig sådan lidt left behind, ikke? Fordi du flytter dig, og du vokser, og du vokser, ikke? Altså, du bliver viser, ikke? Her, seer og the owl, ikke? Altså, den her, det her med, når vi lærer noget nyt, ikke? Med den her teacher, så ændrer vores energi sig jo også, ikke? Fordi vi kommer til at stå i en anden energi, end det vi gjorde før, når vi lige pludselig bliver klogere på os selv, på den måde, vi er i verden på den måde, ting ligesom fungerer. De vendte forkert. Interessant. Alright. Fortæl mig lidt om den støttende energi her, Spirit. Ja. Der er noget her med, at den her Page of Wands her, ikke også? Altså,
du er lidt i den her energi af, jamen det her, det er et nyt projekt, det er en ny start, det er en ny begyndelse, og det kan ikke nytte noget, altså at det skal skabe al den her konflikt. Så den her sorg, det ved jeg, men der er måske, altså hos den anden kan der være, det er lidt, jeg føler lidt, det er den der forladthed. Det er ikke sådan sorg på den måde, men det er den her angst for at ligesom blive left behind, ikke? For ligesom at lige pludselig så er du optaget af andre ting, og så er den her relation ikke længere vigtig, eller hverdagen bliver forstyrret på en eller anden måde, kan man sige, ikke også? Altså at det laver om på den måde, vi har gjort ting på. Kan jeg ikke få lidt mere at vide om, hvad det her handler om for flertallet, Spirit? Nej, jeg tror, vi skal have... vi tager den her. Hvad handler det her om for flertallet af dem, der ser det her? Ja, en beslutning, der skal træffes. The Apprentice. Absolut noget med at lære noget. The Thinker. Ja. For nogle af jer vil I måske gerne i gang med en uddannelse, gå tilbage, tage en eller anden form for uddannelse, et eller andet form for kursus, noget der ligesom gør, ikke også? Og det kan være arbejdsmæssigt, det kan også være noget personlig udvikling, et eller andet, men der er noget I overvejer her, og ligesom dykke dybere ned i. Og den anden energi, som er involveret i det her, synes ligesom, det kommer til at forstyrre vores dagligdag, vores måde at, være i verden på, putte nogle restriktioner på os. Her er restrictions, ikke? Som de måske ikke rigtig har lyst til. Du ser det derimod som en opportunity, ikke? Også noget, der kan være med til at forankre din stabilitet, ikke? Ligesom lære dig noget om, jamen, hvem er det lige, du er i verden. Det må jeg undskylde, det er min kat. Der er meget forstyrrelse i det her, og det kan også godt være, at det er, at det sådan ligesom er, at det bliver en uge, hvor der sådan er meget forstyrrelse, ikke? Hvor det ligesom føles som om, wow, det her, det er lidt kaotisk, en lidt kaotisk energi, men jeg tror nok, den skal nok løse sig igen. Six of Swords and Two of Pentacles, ikke? Altså, det er lidt den her med at vende ryggen til konflikterne, og så finde bedre balance, ikke? Tab ind i noget, som er mere balanceret. Så min fornemmelse er lidt med det her, at det er en periode, der ligesom skal igennem, og når først det er overstået, ja, hvad så, Spirit? Hvad så? Ja, så bliver der sådan mere mulighed for at samarbejde, ikke også? Altså sikkert også i den her relation, men også altså i noget, du skaber. Der bliver sådan mere flow. Den her energi er meget blidere, end den, der har været her, ikke? Sådan meget mere, jamen, hvad er The Emperor her, ikke? Altså, hvordan du ligesom skaber den her fremtid. Så det føles som en midlertidig ting, at der ligesom er det her cirkus, The Tower, ikke? At der ligesom er den her uge, hvor ting, de hænger og dingler lidt i luften, og der er noget ufred, nogle konfrontationer, nogle sådan, ja, bare sådan lidt træls energi. Er der mere her, Spirit? Ja, The Magician. Det her, det handler om, at du er i gang med at manifestere en ny fremtid, ikke? Der er noget, der kalder dig, og det er Spirits måde at ligesom sige på, jamen du har det, der skal til. Det kan godt være, at vejen den ikke bare sådan er lige, du går hen ad den, uden problemer, uden forhindringer, uden noget som helst, men du skal nok komme igennem det. Ja, Five of Pentacles, ikke? Det er den her lack-mentalitet, og det er den, du prøver ligesom at komme ud fra. Og det er ikke fordi, jeg siger, at du måske har været i et sted, hvor du sådan har følt, at du ikke havde nok, men det er lidt som om, det der har været, det har ikke føltes som om, det var fundamentet. Det er måske blevet sådan en trummerum-ting, ikke? Hvor at Ace of Wands her, der ikke har været særlig meget passion, der ikke har været særlig meget sådan livsglæde, gnist ved at ligesom være i det. Og igen for mange af jer, der tror jeg, det er noget arvsrelateret. Men tag det som det resonerer med dig, ikke? Også her er Empress. Så det er lidt det her med at komme tilbage i den her energi af, hvor man føler, at man er lidt i flow med livet, ikke? Og man skaber det, man gerne vil, og man er kreativ, man er glad,
man står op om morgenen og tænker, yes, sikke en fed dag, det skal nok blive godt, i stedet for den her med, at vi slæber os lidt afsted-agtigt. Så ja, der er bare et nyt perspektiv, ikke? The Hanged Man. Så, alright, lad os trække lidt fra den her skål og se, hvad det her, det ligesom kan. Men helt sikkert en energi, der flytter sig meget hurtigt. Og det er også derfor, jeg har sådan jeg ser lidt sådan et stormvejr, du ved, der kommer ind, og så river de nogle træer op med nogle rødder og noget, ikke? Og så forsvinder det igen, egentlig lige så hurtigt, som det kom. Så det er ikke sådan, altså der skal nok komme en løsning på det. Men jeg tror, det kræver, at du træffer en beslutning, og ligesom står ved, jamen det er det her, jeg gerne vil, ikke? Så jeg skal lige have dem skilt ad. Jomfruens stjernetegn. Gitte. Trine. Linda. Susanne 333. Firkløveren. Et peace sign. Krebsens energi. Claus. Majbrit. Tina. Annette. Lene. Ulla. Vandmandens stjernetegn. Annie. Heidi. De har det med at klistre sammen, dem her. Det er derfor, jeg sidder sådan på det her navn, som er smukt, men som jeg ikke kan udtale. Aarhus. Skive. Så igen, ikke også? Altså hvis ikke, at der er nogen af de her ting, der resonerer med dig, det betyder ikke, det er ikke din læsning. Det betyder bare, at der var nogen her, der lige havde brug for sådan lige et ekstra lille, ja. Og der kan sagtens være mere end en Heidi, ikke også? Og hvis jeg trækker Heidi, jamen, så er det til alle Heidi'er, hvis det resonerer med dig. Hvis du bare tænker, at det her, det giver ingen mening i mit liv, jamen så er det jo ikke din læsning. Og det, sådan er det jo nogle gange med de her kollektive læsninger, ikke? Det kan ikke, alting kan ikke altid være til alle. Så tag det, du kan bruge, og ellers så se en af de mange andre læsninger, hvis ikke det her, det giver mening for dig. Så som altid, tryk thumbs up, hvis det resonerer. Abonner gerne på kanalen, hop ind i Facebook-gruppen, skriv en kommentar, sig hej, whatever. Det er, it's all good. Så tusind tak, fordi at du ser med. Jeg sætter enormt stor pris på jer. Jeg synes, det er så fedt at læse jeres kommentarer, og ja, i det hele taget, at I støtter op om kanalen. Det sætter jeg helt enormt pris på. Så tak for jer. Big love.